nogen, der ved, hvad DNA er, dommer. Det er det, der er noget, der gør sådan her, så gør man DNA på bordet. Og ja, ja, det er rigtigt nok, ja, Ida. Ja, det er der, som sørger for, hvordan du ser ud. Nemlig. Gør de det? Det er faktisk ikke så meget din personlighed, fordi det er mere komplekst, så det er faktisk, det er sådan, det er faktisk større end DNA. Men det er rigtigt nok, det er hvordan vi ser ud. Det er sådan, det er blevet beskrevet som en slags arkitekturtegning af, hvordan vi er. Men det er ligesom, det er ikke så godt forklaret sådan helt præcist fra det, hvordan forklarer vi så, hvordan får den kroppen til at blive på en bestemt måde? Altså, det giver jo ikke nogen mening, at vi bare har den derinde, ikke? Hvordan helt præcist får de os til at se ud på en bestemt måde? Fordi det er ikke engang det, at det får os til at se ud på en bestemt måde. Det er det, der sørger for, at vi ikke har genmutationer, der sørger for, at vi dør. Eller at det er det, der sørger for, at at vores organer fungerer. Det er det, der sørger for, at vores celler ikke begynder at æde hinanden. Det gør virkelig mange ting, fordi der er flere slags sygdomme, hvor de simpelthen går ind i DNA'en og ødelægger det. Og det er ikke så godt. Og det er også der, sygdommen kan også arves, og det ligger så også i din DNA. Så i dag skal vi høre om, hvordan helt præcist, at noget af din DNA, det kan sørge for, at du har en sygdom, eller hvordan det kan sørge for, at du ser ud på en bestemt måde. Helt præcis, hvordan det gør det. For det første, så hedder DNA, det er jo syribonukleinsyre. Hvorfor er det henne? Ja, det er nemlig, fordi det er på engelsk acid. Syre hedder acid på engelsk, og det staves. Skal jeg lade det på engelsk? Det er fuldkommen ens med det her, bare der står acid i stedet. Eller også er der C i stedet for K. Hvordan udtaler man det? Det er jo syribosynukleinsyre, okay, tror jeg. Jeg fandt to raps, jeg gerne vil have at vise jer, hvor de siger hele det der mange gange, og jeg fatter ikke, at han ikke bider sin tunge af. Nå, men så kan man faktisk kigge på det og sige, okay, hvad betyder den her del? Det er simpelthen fordi, at vi har den der, ikke? Den kender I godt, den der. Den der. Ja, og så er der alle de her streger. Men det der sørger for, at stregen ligesom hænger fast, det er sukker. Det er simpelthen sukker, og det er fosfor. Så det er jo syribose, det er den form for sukker, der er. Det må jeg meget gerne skrive. Det er jo syribose, det er simpelthen den slags sukker, der får de der stave til. Det er en type sukker, også i beskriv det. Og nukleinsyre, det er et biomolekyle. Og biomolekyle, det er lidt mere avanceret, det kommer vi ikke til lige i dag. Men et biomolekyle, så vidt jeg kunne forstå, betyder det bare, at det er et molekyle, der er i mad. Det er så vidt jeg kunne forstå. Så ligesom bare en siger, der er kulstof. Nuklein. Ja, nuklein, det er bare et biomolekyle, det vil sige, okay, det er noget, der er i mad. Så det er ligesom alt det far siger med, der er kulstofkæder i. Så kan vi spise det. DNA, det bestemmer over, hvordan du er bygget op. Men hvordan gør den helt præcis det? Så den har den der dobbelthelix her, ikke? Og det er det, som det, trappen ind på eksperimentarium, det er det, den er inspireret af. Det er den her dobbelthelix. Det er, men det er svært, fordi det er meget 3D. Det er, at du har ligesom det der to der, ikke? Og så kører du rundt på at finde billeder. Har man jo sådan en tarm, at den eksploderer, at det er rent? Ja, det er den. Se det der, ikke? Den er sådan 3D, og den er ret svært at tegne. Så det der, kan I se nogen? Eller er det for lille? Jeg er fingre. Okay, godt så. Så det ser sådan der ud, ikke? Det gør det faktisk ikke, men det kommer vi til senere. Det der, er det ikke en forklarende tegning? Det er en forklarende tegning. Ja, fordi det der, så vidt jeg kunne forstå, der var nemlig en, der havde lavet en hel video om, at de faktisk slet ikke ser sådan ud. Det er fordi, det eneste tidspunkt, hvor de ser sådan der ud, det er, når de ikke er i brug. Det er, når de er fastlåst. Normalt så er det sådan en stor nudelmasse inde i... Ligesom molekylerne, ikke? Ja, molekyler ligesom, det er sjældent, også at molekylerne er, som de er på det periodiske system. Normalt, ja, atomerne, så er sådan, ikke? Atomerne, ja, atomerne, ja. Er det kun, atomerne, når de står stille, ikke? Ja, det er kun, når de er sådan og de står stille, ved, når de har deres nulpunkt. Nej, det er faktisk ikke engang det. Det er kun, når de er isoleret. Det vil sige, at de har ingen kontakt med andre atomer. Det er kun der, hvor de er helt perfekte. Og det er noget med temperatur også? Er det ikke også det? Nej, hvis du begynder at skille et atomad, det giver energi. Nå, det er lige meget. Det ved jeg ikke. Det er noget andet. Okay, og de her streger der i midten, ikke? Det hedder nukleotider. Det skriver jeg lige. Nukleotider. Det lyder meget atomkraftsagtigt. Nukleotider, og det er de der streger, det er dem der, de der streger der.
hvis vi skal finde en bedre tegning, ikke, så er det de der streger, den der streger. Og de streger der, det er selve koden til, hvordan du ser ud. Og de her streger, de fungerer, hvis vi nu siger, at vi retter noget, ikke, så der er ligesom de her to baner her. Og det er så, det er der, hvor sukkeret og fosforet er herude. Okay. Det er der, hvor det til at hænge fast. Så har vi de der streger på den der stige der. Og så er der fire forskellige nukleotider. Og det er jo det, de lavede inde på gymnasiet. Så er der en, der hedder cytosin. Det er da du var gymnasieelev for en dag. Ja, det var lige sad og lavede op for flere år. Guanin. Adenin. Og hvad hedder den sidste? Den hedder thymin. Det er der en lille system der. Det slutter altså på IN. Og så er det, at det er ikke fordi, de er sådan hernede af. Og det er de der stiger, der består af de der. Ja, det er de stiger, men de består faktisk af to. Så på den ene består de af A, og på den anden består de af T. Så det er et puslespil. Hvad er A? Det er thymin. Thymin. Ja. A kan kun sidde sammen med T, og C kan kun sidde sammen med G. Og sådan er det hele vejen derhen af. Og vi kommer helt præcist, hvorfor de kun kan sidde sådan der, og hvorfor det er så vigtigt. Det ved jeg ikke. Men det, de lavede på gymnasiet, det var, at de havde den ene side af sådan et DNA-ting der. Så de havde sådan en kode her, og det bliver vigtigere senere. Så vi siger, at de havde sådan en her kode, så den hed... Det havde vi lige tilfældigvis dem alle sammen. Så sidder de med sådan en der kode, og så skal de så finde... så skal man så kunne, hvad er den modsatte så. Så der er alle mulige huske ting, men åbenbart er det vigtigt at huske, at kunne huske... Hvad er den modsatte G? Hvad er den modsatte A? Så hvis vi nu laver en lille en. Kan I huske, hvad den modsatte G er? Det var C. Nemlig? Modsatte C. T? Nej, det var A og T, vi kunne sige sammen. Ja, nemlig. Ja. G. Ja. Hvad så med T? Det var så A. Ja, nemlig. Nok. Så det var det, de lavede inde på gymnasiet. Og jeg ved ikke, hvorfor helt ærligt. Jeg prøver at spørge dem, de vidste det. Ja, det var sådan en opgave, og så fik de sådan en papir med sådan en lang strimmel, med sådan en lang bogstavrække, og så skulle de gøre det. Nå. Det ved jeg ikke. Men de skulle sidde og sætte G og C sammen. Ja, så de skal huske, hvad for nogle der. Den første fortalte de at A og T kunne gå sammen. Men det havde de haft om en anden gang, så det var ligesom for sådan noget repeterende for at huske. Okay, men det vi skal bruge det til, ikke? Fordi det er faktisk, jeg tænkte, når det, fordi så er det nemlig, at man skal dele op i tre. Altså når man sidder og læser, når man laver sådan en kode af og prøver at se det her DNA, så laver du det i tre bogstaver ad gangen. Og hvorfor gør vi det? Jeg troede, at det var fordi, at det var sådan en af de videnskabsting, som vi bare havde besluttet af sådan. Men faktisk er det fordi, at kroppen skal producere proteiner, fordi det er det, vi bruger DNA til. Vi bruger DNA til at lave proteiner. Og proteiner, det er det, vi bruger til sådan at forbrænde. Nej, det er faktisk sådan, vi er bygget. Vi er bygget op af proteiner. Fordi det er nemlig det. Så der er noget, der hedder aminosyre. Mange aminosyre bliver til proteiner. Proteiner bliver til celler, som så bliver til sådan en tissue, hedder det på engelsk. Jeg ved ikke, det er sådan en mange stor samling af celler. Bliver til organer, bliver til os. Der er også forskellige slags celler i planter og i mennesker, men vi fokuserer på dem i mennesker. Så de der tre bogstaver der, det er simpelthen fordi, hvorfor har den? Jeg har sat mig ned og gik det gået igennem. Og det er anderledes for planter. Det er anderledes for planter. Ja. Det er jo derfor, når vi deler... Vi tager kun... Nej, og det er derfor, vi deler det op. Når vi spiser kød, så er det protein. Hvis vi spiser planter, så er det noget andet. Det kunne godt være det. Ja. Men der er også protein i planter. I nogle af dem er der. Aminosyre bliver betegnet som verdens byggeklodser. Ja. Og der var det, jeg kan huske, jeg har læst et eller andet om et forsøg med en mand, der prøvede på sådan et universitet at genskabe jordens skabelse. Så han havde noget elektricitet, der var lyn, og så havde noget det og det og det. Men han kunne ikke få fat i nogen aminosyre. Man ved ikke, hvordan de blev skabt, men det er simpelthen det, der er det er dem, som der kom, de der små bakterier ned i noget mudder. Og de er virkelig, virkelig små, okay? De er bittesmå. Det er rigtigt, det har vi læst om i den der sådan en meget kort historie om næsten alt. Okay.
Og man har faktisk ikke noget billede af DNA, fordi det er så småt. Hvis jeg husker rigtigt, så sådan fra den der til den der, det er 34 nanometer. Eller også var det 3,4 nanometer. Ja, jeg husker. Kan du huske historien om de der to, den der kapløb, der var om at finde ud af DNA? Kan du huske de der to mænd, der kæmper, lige pludselig lykkedes det dem at få bygget? De byggede den her model ud af sådan... Helt vildt. Jeg kan ærligt talt ikke huske, jeg kunne kun finde, at, det, at de opdagede den her dobbelt helix i 1953. Ja. Og der var en, der hed Watson, og der var en, der hed Crick. Jeg synes, det, vi så en film om det nemlig. Jeg kunne næsten ikke finde noget om, hvem der havde opdaget det. Jamen, det var to mænd i hvert fald, som er kendt for... Jeg valgte at fokusere på at finde ud af, ja. Hvordan det fungerer. Det er meget fint, jeg kom bare i tanke om det. Ja, ja. Jeg tror, det var en meget sjov historie. Jeg synes, vi har læst om det. Okay, man har faktisk ikke noget billede af DNA, fordi det er mindre end lysbølger, så du kan ikke tage et billede af det. Det er nemlig det. Så hvis man skal ned i så små ting der, så skal du bruge alt muligt specielt. Så der er det, man har taget et billede af en atom lige her for nylig. Og det gjorde man ved at affyre elektroner, så du faktisk nærmere lavede sådan en 3D-model af, hvor den gik op og hvor den gik ned, ikke? Så du kan kaste sådan en ekko ud. Men så var der en, der hed Rose... Det havde jeg sagt, at jeg kun ville gøre, hvis jeg havde det ekstra tid, men okay. Rosalind Franklin, hun lavede et billede for... Var du ikke rigtig? Hun lavede et billede af det, Rosalind Franklin, men han sagde, at det, ham i videoen sagde, at det var faktisk nærmere en skygge af DNA. Det var ikke selve DNA, hun havde taget et billede af. Okay. Hvor kom jeg til? Ja, så kommer vi til det der. Okay, vi skal for at kunne forstå det her, så skal vi lige huske, at det er inde i en cellekerne. Og en celle, den kan vise mange måder, men altså, den ser... Hvis vi tager en celle, den er sådan en rund ting her. Det er sådan en bold, der kører rundt. Men hvis vi så ligesom laver sådan et indsnit i den, så bliver sådan en hak. Ja, hvor er det? Hak, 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 det. Ja, jeg har taget sådan en fjerdedel ud, ikke? Så er inde i kernen, er der en, der hedder nukleus, eller cellekern. Det er godt, at du skal få noget. Cellekern. Og derinde er DNA. Nemlig. Det er DNA'en. Og DNA'en, den ligger derinde, og den er sådan krøllet sammen som en nudel. De sammenlignede det alle sammen med nudler. Så de lå sådan ud over det hele. Og det er fordi, at DNA er gigalangt. Altså, vi har virkelig meget DNA. Så der var en, der sagde, at hvis vi foldede al vores DNA ud i hele kroppen, så ville det nå helt vejen op til, altså sådan lagde det på langs hinanden, så ville det nå helt vejen op til solen, ikke en gang, men 600 gange. For et så, menneske? Ja. Okay. Men det er alt DNA. Hvor høj er det gange? Det ved jeg ikke, det er et menneske. Gennemsnitsmenneske. Okay. Altså 600 gange hen til solen. Jeg ved ikke, om det også var tilbage igen, men altså... Det er, der er virkelig meget DNA her. Så hvad I gør, det er, at hvis I går hen i bøger og sådan noget og ser det, så er det altid, at vi har... I kender godt de her figurer, ikke? Det er en tarfo. Nej. Nej. Ikke de der figurer. Okay, jeg kan ikke tage dem. Kromosomer. Hvad? Det har du aldrig hørt om. Okay. Jeg har hørt om det, men ikke. Det synes jeg ikke, vi har haft noget om. Har I hørt noget om X-kromosomer og Y-kromosomer? Det synes jeg, du har fortalt os lidt om. Det har vi med piger og drenge. Ja, det er det, der gør dig til en pige eller en dreng. Det er kromosomerne. Men det er sjældent, det faktisk er. Så skal jeg finde en ordentlig billede. Så det er sjældent, det ligner sommerfugle. Det er ikke sommerfugle. Det her, det er et kromosom. Nå, men det er en meget mærkelig tanke. Fordi det er ikke, fordi den ligger ind i det, den består af det. Det var et X-kromosom, men hvad formen er det? Der er mange forskellige kromosomer. Hvis man har en kromosomfejl, så kan man få en sygdom. Men det er det, man tester for undervejs i graviditeten. Men det er simpelthen snurret rundt DNA, der laver det der. Det er simpelthen snurret rundt. Fordi for at få plads til det, ikke? Den er lavet af det. Det er ikke fordi, det sådan beholder med det ind i. Den er lavet af det, og det former så de der... ting der, som de har taget ved af. Og der er det så endnu mere, så hvis man ser i sådan en bog, så er der altid sådan nogle kugler, som det ligesom ligger rundt, som der går sådan ting der, og så går den rundt, og så holder den sådan en kugle. Og det gør den også. Det er sådan, jeg tror, det er en proteinkugle, så vidt jeg har forstået. Det gør også for at holde den mindre. Det er simpelthen altid for at mase dem ned i de der bitte små celler. Der er virkelig ikke plads til mange af dem.
Der er 23 kromosompar inde i hver celle. 23 kromosompar inde i hver eneste celle. Så der er mange der. Og det er simpelthen for at få plads til alt det meget DNA. Så nu kommer vi til RNA. Nogen der kan huske noget om RNA? Du sagde 23 kromosompar i hver celle. Ja, så venter jeg lige lidt. Jeg går videre. Efter kromosomer eller kromosomer? Et M. Ej, jeg ser det. Så er der 23 i? Ja, 23 kromosompar. Fordi nogle gange så omtales de også som 46, men så er det altså sådan en enkelt kromosom. Okay, så nogen kan huske noget om RNA? Nej. Intet? Okay. Husk noget med NSA. Det er noget andet. Det er noget andet. Det er ikke på atomniveau. RNA, det er det, som viruser har. Det er det eneste, jeg vidste noget om. Vi snakkede om det her. Nej, fordi det var det eneste, jeg kendte til RNA indtil i dag. Det var, at RNA er det, der er inde i viruser. Og det er derfor, den ikke kan reproducere, så vidt jeg forstod. Okay, men RNA er ikke ondt. Det er ikke... Der er sjældent noget i naturen, der er ondt. Hvis en spidse tænd er ikke ondt, vel? Den vil også bare gerne leve, selvom den faktisk ikke er live. Men RNA ligger inde i dine celler. Alle dine celler er der RNA inde i. Og det RNA... Det er endelig lidt sjovt, at en virus har virkelig stor overlevelsesønske. Bortset fra, at den ikke er i live, så det giver ikke rigtig mening. Det er virkelig underligt, fordi de ikke kan reproducere. Ja, det er. Det er så underligt. Meget underligt. Ja, de er virkelig svære at komme af med. De er svære at slå ihjel. Ja. Men de lever ikke. Og de vandrer fra det ene menneske til det andet. Ja, okay. Lad os lige tilbage på fokus, ikke? Mm. Okay, RNA ligger i dine celler, så det kan ikke være ondt, hvis det er inde i dig, medmindre du er et dårligt menneske. Du er et dårligt menneske, for du er RNA inde i dig, og det sørger for, at du ikke dør. Derfor er du ond. Okay, se. Det der er med RNA, det er dine celler, men det er ikke inde i cellekernen. Det er simpelthen uden for cellekernen, så det er alt det her andet. Det er noget med cellefilmen, ikke? Så resten er RNA. Det er lidt af de RNA. Nej, fordi RNA, der er tre forskellige slags RNA. Den første hedder mRNA, og det står for messenger RNA. Åh, jeg har glemt at fortælle, hvad RNA står for. Fordi RNA, det minder meget om DNA, og det er fordi, det hedder ribosinukleinsyre. Hvis jeg husker rigtigt, var det det, jeg har skrevet det ned et andet sted her. Ribosenukleinsyre. Okay, hvad tror I så ribose er? Et andet slags sukkerstof? Nemlig! Det var nemlig helt rigtigt. Det er et andet slags sukkerstof. Det er den slags sukkerstof. Og hvis I så sammenligner det med deosyribosenukleinsyre, så er der bare deo for, og deosy foran den ene. Så det er næsten det samme. Jeg vil ikke gøre det lidt, nej. Men RNA er en kopi af dit DNA. Men den er kortere, og det er kun den ene del. Så den har ligesom sådan en ting her, hvis nu... Men den har ikke den anden. Ja. Der, lad os se, jeg har et billede. Der, se, der er sammenhængen, ikke? Det er DNA, det er RNA. Så den mangler den ene halvdel af sine ting der. Og RNA er en virus? Nej. Det er den så ikke. Nej, det er det nemlig ikke. Okay. Det er det, vi er kommet frem til. Er RNA ondt? Nej. Nej, det er det nemlig ikke, fordi du ville dø uden det. Okay. Du vil falde fra hinanden, for det er det, der sørger for, at du skaber flere proteiner. Det er det, der sørger for det. Hvad bruger vi den til? Ja, det kommer jeg til nu! Spændende! Okay, det vi kommer til nu, det er nemlig de tre slags RNA. For der er nemlig tre. Den første hedder mRNA, og det er messenger RNA. Den er, så vidt jeg har forstået, inde i cellekernen. Så kommer den kan finde ud af at smutte ud af cellekernen. Vent, jeg skal lige tænke mig, for det var ikke helt rigtigt. Ja, det var forkert. Der er en dims inde i cellekernen, der simpelthen splitter, ligesom lyner op i din DNA. Så den der lynet op ting der, ikke?
det så er RNA'et, så den kører sådan ud af cellekernen, og så kommer man over til noget, der hedder RNA.